Bubber, jeg har slået pindsvin ihjel. Du skal spise den nu, Bubber. Ellers så dør du. Ej, BS, det synes jeg altså ikke om. Det synes du ikke om? Nej. Det er bare sådan. Hvis man er ude, hvis man er i krig for eksempel, der spiser vi små børn. Og hvis du ikke spiser den der, så dør du. Og den er rigtig, rigtig god. Og den synes jeg, du skal gå i gang med at spise nu. Der er simpelthen ikke andre muligheder, Bubber. Ej, BS, jeg synes virkelig ikke, den er særlig lækker. Prøv at se her. Den skal du spise nu, og det bliver du nødt til. Jamen, det hjælper ikke. Det hjælper ikke, det der, Bubber. Glem, det hjælper ikke. Du dør, hvis du ikke spiser den her pinsen, jeg har slået hjem til dig. BS, jeg vil altså ikke ned til de der lakseflåter, BS. Jeg kommer ned til de lakseflåter, der er ikke noget at gøre. Og det bedste, du kan gøre, det er sådan en helt specielt dyr. Den har en meget lang bagkrop med sådan en stor kindbakke. Den skulle du bare lige tage fat om. Så har du fat i den. Hvis du gør en lille, der kommer den smutter der, så har du 4 sekunder, så dør du, Bubber, og du er nødt til, at vi skal igennem det område. Sådan er det. BS. Det her, det er ikke et hotel. Det er altså ikke helt tryg ved BS. Det er sådan er det bare. Så skal du bare trække nu. Du skal trække her. Vi skal have kanoen ud i floden. Du skal bare trække nu. Jamen. Du skal have den ud i floden. Du skal lige være en lille smule forsigtig af de der omtalte lakseflåd lige bag dig. Nej, BS, det synes jeg ikke er særlig godt, BS. Nej, men det er godt. Prøv lige stå. Jeg tror, du skal stå stille lige højre ben. Stå lige stille et øjeblik. Du ser, den er lige til højre for dig. BS. Nu har du 2 muligheder. Jeg synes ikke, det er rart, BS, det her. Du har 2 muligheder nu, Bubber. 2 muligheder. Ikke også? Vil du leve? Skal vi igennem det her? Jeg vil gerne leve, BS. Jamen, du vil gerne leve, ikke også? Ja. Det betyder, hvad jeg sagde til dig deroppe, da vi sad, og vi fik det pindsvin. Og jeg havde givet dig noget mad. Hvad var det, jeg sagde, du skulle gøre? Når der var en lakseflå lige i din fod. Eller andet sted. Hvad var det? Vær helt stille, BS. Eller? Det ved jeg ikke, BS. Du skulle lynhurtigt gribe den, og så bide de der kindbakker, den skulle du bide af. Jeg tror, det er det, du skulle gøre i den der situation, lige præcis den situation der. Fordi lige om lidt, så gør det noget ved din ankel. BS, jeg tør ikke! Du har ikke andre muligheder at gøre det, jeg sagde det til dig deroppe, så er det bare. Vi er ikke på skovture, Bubber. Få det overstået, så vi kan komme ud i floden. Vi har ikke tid til det her pjat. Få det overstået. Ja, kom så. Så! Au, den bed mig i munden, BS! Au, den bed mig i munden! Nej, det lykkes. Nu tager du den, så kaster du det ud, du har der nu, ud i vandet. Og så spytter du kindbakken ud nu. Kom med det, ud med det. Sådan. Det er forskel på liv og død, Bubber. Så lidt skulle der til. Du har lært noget deroppe. Det er faktisk rigtig godt gået. Nu skal vi bare have kanonen ud i vandet, så vi kommer afsted. Op ad floden. Tak, BS. Tak. Nu er den i vandet, BS. Det er den også. Og hvis du ikke lige lynhurtigt hvis du ikke tager fat i den lynhurtigt, så overlever vi ikke det her, for så kan vi ikke komme tilbage. Det er godt. BS, vi har glemt min redningslæs. Ja. Godt, Bubber. Så skal du bare op i kanonen. Okay, BS, jeg ved ikke lige, hvordan jeg gør. Hvordan kommer man op i kanonen, BS? Jeg synes, det er lidt farligt. Brug dine ben, Bubber. Okay, BS. Hvad ellers har du tænkt, du skal bruge? Brug dine ben. Kom så. BS. Det skal være nu. Der er også... Vi skal ikke have flere lakseflådproblematikker her nu. Kom så. BS, den vipper! Ja. Den vipper, BS! Ja, det er godt, Dan. Jeg holder jo fast. BS, den vipper, jeg kan ikke. BS, det er stress! BS, jeg har det ikke så godt. Du sætter dig ned, Bubber. Kom så. Godt. BS, jeg synes ikke, det er så rart, det her BS. Nu skal vi afsted. Skal vi afsted. Derud er du. Hold da. BS, den vipper! Hvad så? Det gør en båd. Det gør det her kage. Her så. Ikke? Hvad er det nu? Nu er ude og kigge på noget rigtig spændende.
Det liv, der er Jeg synes, det er her, så spændende. det liv, der er på den her flod, er meget, meget specielt. BS, vi sejler baglæns nu. BS, vi sejler baglæns. Hvad vil du gøre ved det? Jeg ved det ikke, BS. Hvad gør man? BS, sig noget, Hvad gør BS. man? Dør. Ved du hvad? Det vil du ikke. Vil du dø? Jeg dør. Kom nu, du kan kaste ned her. BS, det drejer hele tiden. Det gør det. Kom nu afsted. Kan fart på. Vi skal nå og se noget af det dyreliv, vi har herude på floden. Hold da op. Du har noget spændende derovre. Hvor BS? Ja, helt stille. Det lyder som en helikopter, BS. Uha, det må gå op med det. Her, grupper. Det er også, det afspreder sig ind med naturen, at være i et med naturen. Hvad laver du? Undskyld, BS. Hold det i gang. Nej, det går da helt galt. Nu kom så, tag dig sammen, grupper. Nå, grupper, vi skal have fundet en lejr. BS. Kom nu. BS, hvorfor er det mig, der skal bære det hele? Det er for, at du kan blive en rigtig mand. Så er jeg jo nødt til at beskytte os mod farlige dyr og sådan noget. Det vil du ikke. BS, jeg synes, det er lidt tungt. Du er en rigtig mand, grupper. Lad os sammen, grupper. BS, jeg kan ikke mere nu. Til højre. Ah, BS, jeg kan ikke mere nu. Ved du hvad? Ja, vores liv afhænger af dig. BS. Skal vi dø herude? Skal vi dø endnu en gang? Grupper. Nu får du lov til, nu får du manchetten her og skydevåben. Fordi jeg kan fortælle dig derovre, det hjørne derovre ved der er der nogle helt specielle bjørne i det her område, grupper. Det hjælper ikke, du lægger ned under kanoen nu, grupper. Det går ikke. Når det bliver mørkt, så kommer de herover, grupper. Nu overtager du lige her. BS, jeg tror, jeg har bundet en lejr. Bubber, du er et meget svagt menneske. Svag. Du er kun én vej nu. BS, jeg filtreret ind i en kano for helvede. Ved du hvad? Det er fuldstændig ligeglad, du filtrer ind i. Bubber kan ikke klare den. Jeg har aldrig oplevet så svagt et menneske. Hvordan kan sådan en mand overleve? Det er et mirakel. Det er mirakler, der har gjort, at den mand han overlevede. Jeg synes, det er... Jeg mener, han er fuldstændig håbløs. Vil du kategorisere, at Bubber simpelthen er ubrugelig i en jungle? Også i den grad, ja. Det kan der for mig, at der er et område her, hvor der foregår noget helt specielt. Som du ikke vil være en del af. BS, jeg vil være nøgen nu. Der er nogle ganske få situationer, hvor hans meget minimale overlevelsesgen, kan man sige, har gjort, at specielt den med lakseflåten, hvor han virkelig var presset, at han åbenbart har et overlevelsesgen, der gjorde, at han handlede lige præcis den situation. Det er også det eneste, alt andet har været svagt. Bare det at komme op i en kano. BS givet dig en hat. Har du lært noget, Bubber? Bubber, har du lært noget? Undskyld. Hvad har du lært, Bubber? At jeg er et svagt menneske. Hvad kan du bruge det til, Bubber? BS har sagt, at jeg kan gå hjem og dø. Skal du hjem og lave tv-shows nu? Det ved jeg ikke. Hvad vil du sige til dine børn, Bubber? Hvad, Bubber? Hvad vil du sige til dine børn?
Tak for alt. Vil det sige, at vi bare skal efterlade dig her så? Og så tager vi OB-vognen hjem? Bubber? Ja, du er ikke sådan noget. Nej. Men... Så tror jeg bare, vi stopper her.